Velkommen til vores hjemmeside ekstrahænder.dk. Mit navn er Monika, og jeg er bogholder samt medejer af Billidseksperten, som er en del af Ekstra Hænder. Sammen med min kollega Åge, der er revisor, har vi siden 2015 drevet Billidseksperten. Vi er en dansk ejet virksomhed med kontor i Aabenraa, i Danmark og i Chennai i Indien, og vi har specialiseret os i udlejning af indisk arbejdskraft. De brancher, vi arbejder med, det er administration, og det er bogføring og regnskab, det er softwareprogrammering, og det er ingeniørarbejde. Og helt praktisk fungerer vores løsning ved, at vi starter med et opstartsmøde, hvor en af vores medarbejdere besøger jer for at forstå jeres behov og krav til en ny medarbejder. Derefter holder vi et møde med vores rekrutteringspersonale i Indien for at sætte rekrutteringsprocessen i gang. Og vi finder så 2 til 3 kvalificerede kandidater til jer. I får muligheden for at afholde jobsamtaler online med kandidaterne. Når I til slut har valgt en medarbejder, starter vi en 3 måneders prøveperiode for at være sikre på, at det er det helt rigtige match, vi har fundet til jer. Og der er selvfølgelig rigtig mange gode grunde til at vælge vores løsning. I slipper for besværet og omkostning med rekrutteringen, og vi håndplukker de bedste kandidater til jer. I får adgang til højt uddannede medarbejdere, da alle vores kandidater er erfarne og velkvalificerede. I får også store besparelser, da vores kandidater fås til en markant lavere pris i forhold til lokal arbejdskraft. Der er ingen administrationsomkostning på vores medarbejdere, fordi vi håndterer løn og skat, social sikring, feriepenge, pension osv. Og så får I flere timer til rådighed med en medarbejder for os. De arbejder 40 timer om ugen, og det er en normal fuldtidsansættelse i Indien. I sparer penge på kontoromkostningerne, da vi stiller kontorfaciliteter til rådighed, og selvfølgelig også internet. Alle vores kandidater taler perfekt engelsk, så der er ikke nogen sproglig barriere. Vi håber at høre fra jer. God dag.